Gældsafviklingsprojekt. Sindssygt var han altså brændt af oppe i toppen, ham der, mand. Øj. Så gentager vi lige os selv, ikke også? Prøv nu at se der. Åh, kæft, det er en idiot, mand. Kæft, han er dum, mand. Så min YouTube-penge kommer aldrig, men det kan jo komme. Åh, satan, mand. Og hvor mange gange var du så inde og pege på kalenderen i går? Hvor mange gange har du stået og gentaget dig selv om dine YouTube-penge og dine kreditter og din afdrag? Og jeg er også træt af, at det faste på dagen, når jeg er søvndrukken og stå og snakke om min gæld. Så det vil jeg nøjes med at gøre en gang om måneden. Så nu vil jeg så kun gøre det 100 gange om dagen. Men jeg har så ikke været i byen i weekenden og kommet fuld hjem og har brugt 4.000 kroner. Jeg ligger syg hele dagen, har sagt en masse dumme ting og sådan. Og jeg har heller ikke købt nogen dumme ting, som en bærbar computer på Black Friday. På afdrag, det har jeg ikke. Jeg skal have købt en ny hukommelseskort, fordi det her kamera har blivet ved med at ødelægge de her. Jeg kom så igennem weekenden, uden at have brugt en masse penge og vågnet op med tømmermænd. Og ja, det håber jeg så også, I har. Det er lidt kedeligt i går, selvfølgelig, men det er også. Det er lidt kedeligt at være fattig. Det er lidt kedeligt at være fattig. Jeg er jo på pension her på en lave pension. Jeg har kun 17-18.000 kroner til mig selv, så jeg har ikke så mange penge. Jeg har nogle år. Jeg kommer til at få nogle år i min sidste del af mit liv. Hvor jeg har 2.000 kroner mere til mig selv om måneden, bilder jeg mig altså ind. Selvom de bliver omsat til durumruller og kebab og frokostpizza og en lille cola. Husler og elregninger, alle de regninger skal jeg, men så skal jeg så ikke betale 3-4-5.000 til gæld. Nå, for før. Der vil altid være noget restskat. Ja, for pokker. Mit YouTube-penge. Det er spændende. Jeg går der så ind igen. Jeg går i kraftet med ind igen, mand. Prøv at se nu igen. Du skal bare putte den her video over til nogle af årets længste nætter der. Man var ikke blevet ved med at lave årets længste nat. Det var jo 2-3 Ja, du kan da godt. Så kan du så kalde den næst længste nat. Årets længste nat. Altså, du kan alt.